Velkommen til min tierliste af alle det her figurer fra Barnudet til Grim. Ham her, han er lidt grim. Så den næste figur, det er ham her, eller hende her, Coco, et eller andet, hun er ikke særlig noget. Det er ham her heller ikke. Ham her, ikke noget. Hvad? Ham her er ikke nuttet. Ham her er ikke nuttet. Ham her er med stilhoved. Er det ikke nuttet? Ham her, han er lidt grim. Jeg synes ham her er lidt sjov. Jeg kalder ham halvt nuttet. Godmorgen, er halvt nuttet. Grim. Nuttet! Det er nuttet. Pabu er ikke nuttet. Hilsberg er ikke nuttet. Pola er nuttet. Lidt grim. Han er meget nuttet. Det er en hund. Ikke nuttet. Halvt nuttet. Grim. Ikke nuttet. Grim. Ja. Grim. Halvt nuttet. Ikke nuttet. Grim. Ikke nuttet. Halvt nuttet. Meget nuttet. Grim. Ikke nuttet. Grim. Jeg ved ikke hvorfor. Grim. Halvt nuttet. Spybo. Så har vi ham her. Hvor er hans ven der? Der. Sådan der. Ikke nuttet. Lidt grim. Han er halvt nuttet. Krunk er meget nuttet. Krunk er meget nuttet. Men Nash er vildt nuttet. Og så har vi to tilbage. Penta er jeg synes ikke hun er særlig nuttet. Og small og grim. Sådan der. Prøv at se. Nu har vi alle figurer. Og Nash er meget nuttet. Prøv at se Nash. Og ham her kyllingen også.